hvis I nu har søgt et EU-projekt hjem, og det er blevet bevilget af Bruxelles eller København, eller hvor det nu er blevet bevilget, så er noget af det allervæsentligste faktisk noget, der er sket for længe siden. Fordi det allervigtigste, det er faktisk, at I har gennemtalt projektet og projektdesignet med alle de udenlandske partnere, der er en del af det, under ansøgningsskrivningen. Og derfor er det rigtig vigtigt at starte med at skrive sin ansøgning i rigtig god tid. Der er rigtig mange dokumenter, der skal hentes hjem, sådan formelle dokumenter, løntal og alle mulige administrative ting, man skal vide omkring de her partnere. Plus at man skal have styr på, hvilke faglige kompetencer hvilke partnere har. Så det her med at få skrevet en ordentlig ansøgning hænger simpelthen sammen med, at man har helst et fysisk møde med alle partnerne, hvor man taler den her ansøgning og resultaterne rigtig godt igennem. For vi kommer ikke udenom, man har, når man for eksempel samarbejder med partnere fra 5, 6, 7, 8 forskellige lande. Nogle af dem kan være fra praksis, andre kan være fra uddannelser, nogle kan være fra privat erhvervsliv. Der er både nationale forskelle, og der er også kulturelle forskelle, kan man sige, subkulturelle forskelle i forhold til en privat virksomhed og en uddannelse. Så kulturen er man simpelthen nødt til at indtænke allerede fra man skriver ansøgningen.